År 2013 har været et meget langt, chokerende og surrealistisk, som da hele verden fandt ud af, at de var blevet overvåget af USA's regering. Jeg mener, at 2013 har været et meget negativt år. Ikke kun for mig, men lidt for os alle, som da vi alle mistede Nelson Mandela, manden der ønsker frihed og lighed mellem alle. På grund af alle de negative ting vil jeg gerne benytte denne tale til at fortælle jer om de ting, som jeg synes jeg stadig går rundt og har det svært med til hverdag. Det startede allerede hårdt ud, da jeg kom hjem fra træning med Sofie, min søster, torsdag den 3. januar. Min søster og jeg kom hjem til syne af en ambulance, holdende ude foran vores hus, mens vores far lå på borgen på vej derud. Han var blevet lam i halvdelen af kroppen. Næste dag, efter min far blev indlagt, kom min mor og hentede mig efter skole. Hun kørte min bror og jeg hjem, og da vi kom hjem, satte vi os i stuen til en af vores såkaldte familiemøder. Hun fortalte os den dag, at lærerne havde fortalt hende, at de vidste ikke, hvor lang tid han havde igen. Det var hans kræfter og bredt sig fra lymferne igennem blodårene og op til hjernen. Han havde diagnosen multiple metastaser, hvilket er kræftpletter på hele hjernen. Altså sådan flere kræftpletter. Efter det måtte jeg tage en stor beslutning i forhold til min efterskoleophold. Jeg havde nemlig allerede søgt ind på ord i 10. klasse og var kommet ind, men da min far blev alvorligt syg, fik jeg tilbudt om at komme på efterskole et år tidligere, og så måske i 2 år. Ikke lidt lang tid gik jeg rundt og tænkte over det, også selv efter jeg havde sagt ja, men jeg følte faktisk lidt, at det var at skulle sige farvel alt for tidligt til mine venner derhjemme. Og da jeg var mindre, havde jeg ikke rigtig nogen store søskende, der kom og kastede med karameller på 9. klassens sidste skoledag, for der var min egen søster taget på efterskole, og derfor havde jeg faktisk lovet mig selv, lidt også for min brors skyld, at jeg ikke ville tage på efterskole før 10. klasse, og jeg ville kaste med karameller. På trods af det sidder jeg så i stedet her, og fået mig en masse søde venner, som er der for mig. Selv når jeg ikke lige er på toppen, så hjælper de mig igennem hverdagen, når tingene bliver for svære. Den vil jeg gerne benytte talen til at sige tak til, for jeg tror ikke altid, jeg husker at sige det, selvom det samtidig skulle være ret enkelt. Og 2013 har også været et meget rodet år. Først rodede regeringen rundt med aftalen om lærernes arbejdsvilkår, og da de ingen aftale kunne få, skete der det, som ikke er sket i mange år. Danmark fik en lockout. Men ikke nok med det rod, så deltog jeg i projekt i en af de uger, hvor lockouten var. Hvilket resulterede i, at vi elever måtte køre vores program for de udviklingsstudenter, der kom til Danmark helt selv, da vores lærer var strammet af alle andre steder end lige på skolen. Ugen fløj dog fint, og der blev knyttet venskaber på tværs af Danmark, Spanien og Tyrkiet. Men ikke nok med det rod, havde vi også stormene Allan og Bodil, som fik skabt stormflod, en smule oversvømmelse og et enkelt dødsfald i København. Og 2013's mest lettende dag for mig er den 12. juli. Jeg startede dagen som alle andre i sommer, så sent op og gå på arbejde til sent om aftenen. Men den dag skete der noget andet. Min mors tidligere businesspartner kørte over på mit arbejde for at hente mig. Hun fortalte mig, at lærerne på hospital havde sagt, det var min fars sidste dag. Som sagt sad vi derude til om aftenen og holdt ham i hånden på skift, indtil han tog sin sidste indånding. Men allerede en time efter, at vi ligesom havde skulle sige farvel til ham, der kunne jeg mærke lettelsen af at sige farvel. Det føltes godt, som om en byrde ligesom var løftet væk fra ens skuldre. Begravelsen var blevet udsat til den 3. august. Da vi som familie alle havde gået igennem det sammen, var det også sådan, vi skulle afslutte det i kirken. Og det ville vi ikke have gjort før, da Sofie, min søster, var på sin sidste studietur i Afrika. Vi ankom til kirken som de sidste, og efterhånden som begravelsen gik i gang, kunne man mærke den sovende stemning. Jeg følte så småt i kirken, at den byrde, der var løftet væk fra min skulder, blev lagt tilbage. Da vi havde båret kisten ud til gravpladsen, der hvor den skulle begraves, og havde begravet den, følte jeg hele den byrde, som jeg kom af med, og fundet sin plads igen på mine 2 skuldre.
I efteråret møder min mor sin gamle eksmand Martin igen. Og allerede en uge efter forlod Martin sin kone og blev kærester med min mor. Straks tid efter bestilte de en ekstra billet til Thailand, hvor vi alle skulle ind den 20. december til den 3. januar. Vi havde en super tur til Asien og fik set mange ting, som vi aldrig før havde set i Europa. Mit største ønske for 2014 er at komme af med den byrde, som der den dag i dag stadig ligger på min skulder. Jeg føler, at når jeg har den byrde, så gør det ofte, at jeg sætter mine forventninger højere end lige hvad der mine venner og dem rundt omkring mig kan opfylde. Og det gør tit, at jeg sådan nemt bliver skuffet og har det svært med tingene. Godt nytår!